kan lige hoppe. I Danmark bliver næsten alle små børn passet uden for deres hjem. Vi synes, det er en af de vigtigste opgaver, man kan tage på sig. I Danmarks 70 stejler dagtilbud gør vi os hver dag umage, så vi giver stærke, harmoniske og nysgerrige børn videre ud til livet. Vi gør det med erfaring fra en gennemprøvet pædagogi. Det med erfaringen fra at vide, at hvert eneste skridt, vi tager sammen med børnene, er begrundet pædagogisk. Og det falder altid ned fra jorden. De 2.000 børn i de danske Rudolf Steiner vuggestuer og børnehaver lever en anden barndom end flertallet af små børn. Så er der en af Noah under et kæmpe træ, og det var rådent. Vi er overvejende privatdrevne institutioner med stor metodefrihed. Når man kommer ind i en Steiner børnehave, så bliver er det tit sådan, at man tænker, ej, hvor er det hyggeligt. Vi prøver at gøre det til, at det ligesom er at komme i et hjem, eller det er sådan et, hvor det er nogle arme, der åbner sig og byder rigtig hjertelig velkommen. Rudolf Steiner-institutionerne i Danmark skal leve op til de samme regler, som offentlige institutioner skal. Men vi går en anden vej. Når man træder ind i en Steiner-institution, træder man ind i en tryg verden i omgivelser, der minder meget om et hjem. En stue er en stue. Og udenfor, og børnene er rigtig, rigtig meget udenfor, leger børnene i noget, der mere ligner en have end en legeplads. De får frisk luft, leger og er i gang i tæt kontakt med naturen, mens deres forældre er på arbejde. De har en indre motor, som er rigtig vigtig at have med sig i livet, hele resten af livet. Jeg kan noget. Jeg kan ved at sætte i gang og ved at handle, så kan jeg skabe. Og så kan jeg flytte ting, og jeg kan hjælpe andre mennesker. Og jeg kan påvirke andre mennesker og påvirke mig selv. Og indtil den der motor ligesom er godt op at køre inde i dem, kan man sige, så er vi deres inspiratorkilder. Det er langt fra nogen ny idé. De seneste 100 år har Rudolf Steiner og Waldorfpædagogikken givet inspiration til et godt barneliv. Det findes og breder sig i disse år. 70 dagtilbud er med i fællesskabet af Steiner-institutioner. Uddannelsen til Steiner-pædagog er SU-godkendt i Danmark. Når man lige kommer ind i for eksempel i garderoben, så er der altid en voksen, der er der og siger velkommen. Det vil sige, at man giver hinanden hånden, og der har man øjenkontakten, som er noget af det vigtigste for det lille barn. Det er, at det bliver set. En Steiner-institution kan som her være en mikroinstitution i en æblelund, men går i en midtfynsk landsby. Men de findes i vidt forskellige udformninger. Det kan være den godt 10 år gamle Bittebæk oppe ved baneskråningen ind i det gamle Aalborg. Det kan være på en gård med en stor have og en gårdsplads uden for Roskilde. Steiner-pædagogikken lever også som vuggestue midt i bymiljøet i Amagers boligkarriere. Som bindingsværks bondehus hist på vejen slår en bugt i bakkerne på Sydfyn. Og som stor institution i et nyt kvarter i udkanten af Vejle. Overalt 70 vidt forskellige steder i Danmark. Men alle med et fælles pædagogisk ståsted. Godmorgen. Ved du, hvad jeg fandt i lasten i går? Når børnene kommer om morgenen, så kommer de hen og siger godmorgen med hånd. Og man kan sige, hvorfor gør vi det? For det første så oplever barnet, at jeg bliver set, jeg bliver mødt her til morgen. Jeg kan godt kravle.
Ej, det var godt, Rosa. Godmorgen. Men det er jo også med til, at vi kan se, jamen, hvordan har barnet det? Har barnet måske lige brug for lige at hjælpe med nogle ting til at komme ud af en morgen, som har været lidt skæv? Jamen, så hiver vi dem så hen og lige hjælper med nogle ting. Og så kommer de lige igennem det, og så er de klar til at lege. Det vi meget gerne vil i børnehaverne, det er, at der er den ro og nærvær, som vi nogle gange er lidt på arbejde med ude i vores hverdag ellers, fordi der er så mange ting, vi skal. Der skal børnehaven gerne være et spejl på, at her, der er tiden, der er roen til at være barn. Er det her to stykker for lille? Nå, jeg kommer. Tror du, det her stykke kan komme med? Ja, alle stykker er gode. Til at have fantasi, til at have glæde i hverdagen og glæde sig over bitte, bitte små ting. Så tag dem først. Kig. Hvad synes du, det er for store? Synes du det? Hvad gør vi så? De fleste forældre ser lidt overrasket ud, når de bliver bedt om at sørge for to flyverdragter og en skaldragt, når deres barn starter i børnehave. Vi skal grave ud her. Alt det der inde bliver gravet væk, så der kommer vand til at løbe frit. Men i de fleste Steiner børnehaver er børnene ude en stor del af dagen, hver eneste dag, uanset vejret. Vi oplever, at børnene er rigtig glade for at være ude, hvis bare de har det rigtige tøj på. Vi lærer dem, at der er ikke noget, der hedder dårlig vejr, men vi bliver bare klædt på til hvordan vejret er. Så jeg vil gerne have, at du sidder her, Andreas. Prøv at se. Prøv at se, jeg har en hel bunke tranebær her, som du må tage af. Men så meget som muligt er vi ude i løbet af dagen. Og det gør, at de børn elsker at være ude, og deres immunforsvar bliver også meget bedre ved, at de er så meget ude. Vi hører, at de bliver mindre forkølet. Og jeg vil helst klappe i det der. Helt nede der. Helt dernede ved bunden. Jeg vil klappe på stiskårene. Helt nede på bunden, hvor vi plejer at gå. Ned, hvor vi skal hjem. Steiner børnehaver er tæt forbundet til naturen og skoven. Børnene i Lille Ly på Sydfyn har skoven lige uden for haven og er ude i den hver dag. Og det samme gælder for børneøen Bonsai, selvom den store institution ligger lige ved Strandvejen i Charlottenlund. På Midtjylland har Alfehaven ikke skov i baghaven, men til gengæld et trinbræt til Tølløsebanen. Så her tager børnene toget til skoven i Djernlund en gang om ugen. Ligesom meget som det voksenstyret, både sangleje, eventyr og spisning, så skal den frie leg være barnets frie rum til at udforske. Fordi det vi jo gerne vil, det er, at de skal bruge deres fantasi, at de får lov til at bygge. Børn lærer ved at bruge deres sanser og ved at mærke den fysiske verden. Og det gør de i vidt omfang, når de bliver sluppet løs i fri leg ude i naturen. Så kan man se, at de lege, som børnene leger, altså, så er det lige pludselig et kæmpestort vikingeskib, der er ude at sejle, og de sejler ud, og de sejler helt op til Færøerne, fordi der er et barn, der har en farmor deroppe. Eller at der er nogle børn, de er ved at gøre nogle biller helt tamme, og sætter dem ned, og så laver de indhegninger, og så er de blevet helt tamme, de her biller. Så eksperimenterer de. Så den der frie leg, den skal være fri. Og det er også der, hvor de lærer det sociale sammenhæng mellem hinanden. Der er nogen, der bestemmer lidt mere end andre. Men hvordan laver man sådan et socialt rum, hvor alle kan være? De har brug for selv i deres fællesskab med deres jævnaldrende at øve de der sociale kompetencer i at kunne mærke de andre. Når man gør sådan her, så reagerer mennesker sådan her på mig. Og reaktionen for os voksne er bare ikke autentisk på samme måde. Nej. Som børnenes. Det er jo sådan, de er jo også risikovurdering. At så der i lejen, så skal de finde ud af, jamen kan vi lægge det her kæmpe bræt oven på den her træstamme, uden at det falder ned, og hvor farligt er det. Altså ligesom der i den der totale fri leg, uden voksne lige siden af, der gør, at de erfarer livet selv. Lille, kommer du? Vi gør mange del. Der kommer to tilbage. Det var grønt. Og så sidder vi bare sådan som nogle usynlige voksne og
Børnene de summer bare rundt omkring, og det er bare rigtig forår, god leje og godt vejr, og det er bare skønt. Det er ikke sjældent, der dør et barn i en Steiner-børnehave, hude op fra toppen af et højt træ. Så placerer vi os bare forskellige steder, ligesom hjemme i haven, der er vi også forskellige steder. Så vi sådan er fordelt, så de ved, hvor vi er henne og kan komme til os, hvis de har behov for hjælp. De er fortrolige med bål og ild, og de sidder ofte og snitter med skarpe knive. En kniv er skarp. Ja. Vi vil hellere, i stedet for at fjerne kniven, så vil vi hellere lære dem at omgås kniven. Ja. Hvis man kan kravle op i et træ, så kan man også, så har man også motorik til at kunne holde fast til at være deroppe. Men vi vil rigtig gerne have, at de kommer derop, hvor de jo mærker, nu er jeg lige ved kanten. Det er jo der, vi i virkeligheden gerne vil have dem hen, lige så ondskabsfuldt det kan lyde. Men det er jo der, de udvikler sig. Det er der, de jo mærker sig selv og mærker, hov, der er noget inde i mig, der fortæller mig, at nu er jeg for højt oppe, eller jeg er for langt ude, fordi jeg har faktisk ikke mulighed for at gribe fat i noget her. Så måske skulle jeg trække mig en lille smule tilbage ind mod stammen, hvor jeg kan have armen rundt om, fordi det her, det giver mening. Skrider fødderne, så har min arm fast. Ja. Børnene leger løs i skoven, fordi de bruger deres krop og deres fantasi til at lave historier. Det var lidt bedre. Jeg laver et sted, hvor frøen kan være. De to pinde bliver til to prinsesser, der passer på en lille frø. Og når prinsessen skal have en lille søster, knækker de en pin. Og vupti, en lille søster til lejen. Man kan sige, at skoven er som et lærred, barnet frit kan male på. Den samme grundtanke går igen i de udearealer, der er ved vores vuggestue og børnehave. De styrer ikke lejen, men sætter den fri. Der er bålpladsen, hvor man saver brænde, og der er blomsterbedet, hvor man planter blomster og lurer, og vi slår græs, og vi fodrer hønsene. Vi plukker æblerne i træet. Alting er foranderligt og er i en levende, omskiftelig proces, der lærer børnene om livet. Haverne i mange Steiner-institutioner er indrettet, så de i hele vuggestue- og børnehavetiden udvikler børnenes krop og sind i takt med, at de lærer mere og mere. Vi har blandt andet rutsjebane, hvor der er et højt trin til første gang, man kan komme op. Og der skal man træne og træne og træne, indtil man selv kan komme op på det trin, og så kan man rutsje. Når de så kan, så er der den stolthed, at nu kan jeg rutsje. Og det gør også noget helt andet, det er, at så er de også klar til at kunne eventuelt miste balancen. Altså man kan sige, det kommer jo naturligt i vores have, at der er forskellige niveauer af ting, man kan klare. Vi har store bakker, vi har torvbaner, vi har nogle forskellige ting, som på en eller anden måde skal stimulere, at man har lyst til at udfordre sig selv motorisk. Ja, men det allerstørste i vores have, det er den dag, man kravler op på legetøjshus første gang. Ja. Det er, der kan de sidde i timer og dagevis og være så stolte over, at nu kom de endelig derop, for de har højst sandsynligt øvet sig i halvandet år. Forældrenes oplevelse med, hvordan lejen er hjemme, og her er egentlig, at der er rigtig mange, der kommer tilbage og siger, hold da op, han er blevet så god til at lege selv. Han er blevet så god til at finde på. Han er blevet god til at få nogle andre børn med ind i lejen. Og hans fantasi er blevet meget større. Han kan meget bedre lege med enkelt ting, så han vil ud hele tiden og finde en pind, og så er det den, han gerne vil lege med. Vi har tit børnene med til at hjælpe, også når vi skal lave maden. Om torsdagen er det suppedag, og der er en masse gulerødder, der skal skrælles, og der dem, der har lyst, får lov til at skrælle gulerødder. Og der er flere ting i det. De oplever ligesom det daglige gøremål, ligesom derhjemme, når man skal lave mad.
utrolig meget med motoriske færdigheder. Man skal lære at have sådan en skraldkniv i hånden og skralde en gulerod. Og det gør de helt for de helt små af. Og det gør også, at de har en ekstra stolthed, fordi når vi så skal have maden, så er det ligesom, åh, det har jeg været med til at lave den mad der. Så kommer på. Kom nu, venner, lad os nu begynde. Vi lægger vægt på, at legepladsen er en have, som børn og voksne kan være sammen om at passe. Vi vil rigtig gerne lave ting sammen med børnene, som har, som er et rigtigt stykke arbejde. Både kan børnene være med, men det kan også være, at vi laver arbejdet, og børnene så netop bliver sat fri til at lege ved siden af. Det er skrælle gulerødder og lave klar til suppe og mad. Det kan være det at rive blade sammen. Det skal have den der autenticitet i, at det her skal vi bruge i vores liv. Vi skal bruge det rigtigt. Vi skal om lidt spise maden. Mm. Vi skal hugge brænde, fordi lige om lidt så skal vi tænde et bål, og vi skal bruge det til at skabe varme og sidde omkring bålet. Vi skal måske bruge det til at bage pandekager på bålet. Så det får hele tiden den der dimension af, at det her er noget, vi helt ægte skal bruge. Vi skal spise maskinen, ikke? Ja. Vi er sammen på sådan en meget autentisk, ægte måde, fordi vi er samlet her, en flok børn og en flok voksne, og vi ved alle sammen, at lige om lidt, så bliver vi sultne, så vi skal have noget med. Og deri opstår også sådan en helt særlig fællesskabsfølelse, fordi vi gør noget sammen, som er nødvendigt. Kodeordet er barnets efterligning af den voksnes gøremål. Men de praktiske gøremål er hele tiden et tilbud til børnene, ikke tvang. Og selvom børnene leger frit, er der altid en opmærksom voksen i nærheden. Det kan godt se ud, som om vi graver haven. Det kan også se ud, som om at vi... Og det er vi selvfølgelig også optaget af. Men vores ører og vores øjne, de er på børnene. Man kan sige, at aktiviteten er en arena for alt det pædagogik, der foregår ind imellem. Som kan rejse op og lime fødderne fast til en flise. Vi har en helt fastlagt dagsrytme, og med rytme mener vi et skelet over, hvad vi gør hvornår. Det er, som veksler mellem fri leg og voksenstyret aktivitet. Lidt ligesom indånding og udånding. Nu er der høstfest nu. Kun en. Og nu skal vi ud og køre i traktor. Så vores dag starter typisk med, at børnene kommer og bliver afleveret, og så leger de. Så synger vi til sanglejen. Den frie leg har sin modpol i de aktiviteter, hvor barnet føler den voksnes naturlige styring. Det sker, når der synges og leges sangleje, når der skal spises og fortælles eventyr i en rytme, hvor ugedagenes aktiviteter gentager sig. Det er så simpelt, at alle børn kan orientere sig i det. Der var en gang for længe, længe siden, men det kunne lige så godt have været i dag, en lille pige, hvis far og mor var døde. Hun var så fattig, at hun ikke havde en stue, hun kunne være i, og ikke engang en lille seng, hun kunne sove i. Og bare vi synger en sang, i stedet for at sige, kom, vi skal til sangleje. Vi begynder bare at synge en sang, som en markering af overgangen fra den frie leje til den voksenstyrede aktivitet. Så kommer børnene. Det er jo en ugelig rytme, så derfor igen noget, de kender. Jeg ved, at når sanglejen slutter med, at vi går ned til lågen, så er det den rytme, der nu går i gang. Det vil sige, at jeg skal ud af lågen, jeg skal over i skoven, og der er de her steder, hvor vi leger. Og det giver bare et enormt overskud hos børnene, at de altid sådan er med, og de kan være med i det der et skridt foran, som vi voksne jo ellers kun vil have. Så må vi jo prøve at se, om det kan starte. Når
når grunden til, at vi bygger vores hverdag op med gentagelser og rytmer, så er det, fordi der er noget, der er genkendeligt. Og for det lille barn, det ved vi alle sammen, når vi har de små børn derhjemme, at når vi vil læse en historie, så vil barnet gerne høre den samme historie. Det vil de måske høre 20 gange eller 100 gange, og vi bliver lidt trætte af det. Men for barnet, som er ved at finde en rytme i livet, altså det er både deres måde at sove på, hvornår skal man sove, hvornår skal man stå op, og hvornår skal man spise, der er det så vigtigt, at dagen har en rytme også. Det tror jeg, vi alle sammen som voksne ved, at det vi husker allerbedst, det er faktisk noget, hvor sanserne har været med, og noget, der gentager sig. Når vi har været på besøg hos bedsteforældrene, hver gang farmor lavede rød grød, eller hver sommer fik vi rød grød. Så jeg tror, det er lidt det samme. Børnene på en af stuerne i Stjerneblomsten i Vejle er ved at øve årets krybbespil. Forældrene kommer senere for at se stykket. Og det er en af årets store oplevelser for de fleste af børnene. I de sydfynske bakker har børnene været i marken med en gammel bonde og høstet korn. Nogle ene bonde og forældrene samlet til høstfest. Vi har påske og pinse og sommerferie, og alt det har en fest i vores børnehave. Vi fejrer det alt sammen. Steinerbørnehaverne holder omkring 10 fester om året, som alle markerer årets gang. De fleste er bare for børnene og de voksne i børnehaven, men nogle gange om året er forældrene inviteret med, og de møder typisk meget talstærkt op. Jeg kan godt lide, at forældrene er medbærer af børnehaven. Alle slags forældre kommer i vores børnehaver. Og det er fuldstændig lige meget, hvad man tænker og hvad man tror. Det, vi prøver at skabe, det er en verden for børn. Det er en verden, hvor en dagligdag, hvor verden den er god, hvor vi voksne passer på den, hvor vi voksne vi sørger for, at det er rart at være. Og vi har tiden på en helt anden måde, end vi har hjemme i familierne nu, så har vi tiden til at kunne gøre alle tingene. I can't tell me no, some way. Come on.